afsted, fordi man kan stå i skyggen. Skolen ligger lige her bagved, ikke så langt væk. Og hvis det ikke er for varmt, så kan du gå på stranden, som ligger lige her. Og man tænker, jeg lærer det aldrig. Men med instruktørernes hjælp, og hvis du selv lægger rigtig meget træning i det, så lærer du det helt vildt hurtigt. Det er faktisk ikke særlig svært. Træning, og det er ikke nok bare det, man får i undervisningen. Det kræver meget træning udover. Og det er sindssygt fedt, når man så har fri om aftenen, og så tager man lige ned på stranden, tager nogle øl med, og så står man og flærer i vandkanten, og det er helt